Og velkommen til bloggen i dag. I dag har vi Christoffer med. Som er stripper. Er du stripper på sættet? Ja, jeg stripper for sættet. Altså, jeg er ikke stripper i filmen. Nej. Det er bare... Super. Så det er to hipstringer handlet i kælderen, vi starter med at sætte op til. Og der skal være lidt hurtigere end dig, for der ikke er ikke så lang tid. Jeg er i gang med at lave her, hvor jeg kører ned sejt. Nu er vi færdige for i dag, og nu skal vi hjem. Jeg ved godt, jeg ikke har fået vlogget så meget i dag, men nu jeg simpelthen har filmet, så ja. Men nu er jeg kommet hjem til Louise, vi er færdige med at filme. Jeg skal bare se, om hun ikke har noget i sit køleskab, jeg fuldstændig kan tage alt sammen dag, fordi jeg er mega sulten lige nu, selvom jeg har fået mad, men det er bare fordi jeg er lidt overvægtig, jeg skal bare have mad. Jeg skal åbenbart ikke redigere mere, fandt jeg ud af, så jeg skal egentlig bare lige spise min lækre mad, jeg lige fik bækset sammen her, og så skal jeg i seng. Så tak fordi I så med på bloggen i dag. Jeg blev kære. Jeg undskylder for, at den ikke blev så lang i dag, men det gjorde den ikke. Jeg vil spise min mad, og så ses vi i morgen. Husk at like, abonnere, subscribe, abonnere, stem på mig til guldtum, give et like, og så husk at trykke på en lille klok, og så ses vi i morgen, som jeg lige har sagt. Hej hej.